Bente er far til 5. Bente går ud og handler, men hvor meget skal Bente købe? Det ved Bente ikke. Bente går med langmallige skridt mod Kiwi Minipris. Bente skal skynde sig, så han løber meget stærkt. Bente kører fransk tema, så Bente går ind for at købe snegle og kartofler. Bente går forvirret rundt i gangene. Han kan ikke finde sneglene. Men Bente finder dog kartoflerne med det samme. Sådan da. Så betaler Bente for kartoflerne og går ud med dem i lommen på vej hjem. Da Bente er på vej hjem, spekulerer han på, hvad rumfanget på de kartofler, han har købt, er. Hvis han altså kan finde hjem. Nej. Bingo. Bente gik hjem og undersøgte sagen og fandt ud af, at formen på en kartoffel var en ellipsoide. Og formlen var 4/3 gange pi gange ABC. Han fandt ud af, at siden A var 10, og siden B var 5,7, og at siden C også var 5,7. Så tog han sin lommeregner for at regne den ud. Han fandt ud af, at 3/4 på kommatal er 1,333. Han gangede 1,333 med pi, og derefter gangede med 10, og så 5,7. 5,7 en gang til. Bente fandt ud af, at resultatet var 1360,93 kubikcentimeter. Det var rumfanget af kartoflen.